Lad være med at tro på noget som helst, I får at vide. Det vil jeg sige. Simpelthen. Sæt spørgsmålstegn ved alt. Tvivl. Kirsten Birgit. Ja. Du er tilbage her i Smilets by. For en kort stund, ja. Jeg har taget vandflyveren over. Du har taget vandflyveren. Men smilet i Smilets by, hvordan er det i forhold til smilet i 70'erne? Det er meget værre. Det er et stivnet smil. Lad os sige det på den måde. Der var altså et liv hernede. Men det hører også med til at sige, da jeg var her, arbejdede jeg over på stiften nede i Karnegiestræde. Og der var penge. Masser af annoncepenge. Og hele dødsruten, Skolegade, bunede af folk. Af private, altså erhvervsdrivende, som jo tjente styrtende med sort penge. På alle vores annoncekroner, som vi heller ikke havde opgivet. Ikke? Så det er det, jeg siger, altså naturaløkonomien på en eller anden måde for tingene til at køre rundt. Men er der stadigvæk noget af en lille oceaner gemt i dig, sådan en verdenskvinde, der har oplevet så meget sidenhen? Man siger jo altid, at man kan tage vedkommende ud af Aarhus, men man kan ikke tage Aarhus ud af vedkommende. Sådan tror jeg altid, det vil være. Folk, der har boet i Aarhus, de vil stadig have den her, på en eller anden måde, primale angst, man får af at være i Aarhus. Den her mini-puts provinsby. Og altså, jeg er kommet over det og har fundet mig, men mange andre kan ikke komme over det. De bliver ved med og føle sig utilstrækkelige i resten af deres liv. Det er derfor, der er så mange fra Aarhus, der er så frygtelig irriterende. Tænk bare på Søren Dam. Og tænk på Uffe Elbæk. Ikke? Tænk på Niels Malmros. Tænk på Peter A.G. De er jo frygtelige mennesker. Men man kan altså godt udvikle sig, selvom man er så uheldig og så født her i Aarhus. Det kan man da givetvis, ikke? Men det kræver en enorm selverkendelse. Og det kræver flere timers onanikursus med Betty Dodson, samt massiv druk. Så kan man komme ud over det, vil jeg sige. Apropos druk, nu ved jeg jo, at du godt kan lide alkohol, og det her det er faktisk en fremragende italiensk likør. Aurum. Aurum. Fra Pescara. Ja, Aurum. Jeg synes lige, vi skal... Det er tit skal få guld. Ja, præcis, ikke? Og indtil guld er jo for godt til dig. Ja. Så giver du en lille skænk. Det er lang tid siden, jeg har været åben, kan jeg se. Ja, det er det. Det er det. Jeg drikker ikke selv så meget. Godt du det? Nu siger jeg tager den usle kop her. Nu synes jeg lige, vi skal skåle her. Skål. Skål. Ah. Ja, og så vil jeg jo faktisk... Jo, den er udmærket. Ja, jeg synes, den er udmærket. Det synes jeg altså, den er. Og det er for den anden person i samling? Ja, det er det der. Det er det der. Og jeg tænkte jo, at... nu ved jeg jo, at... Altså, du er jo ikke så meget for de der socialkasse 5 drinks. Ja, det er det her virkelig ikke. Det nej, her, altså. Jamen, jeg har faktisk fået en smag for det. Vidste du, at man kan blande cola og rom sammen til drink? Nej, for helvede der. Altså, det er faktisk det meget interessant. Det er faktisk meget interessant. Det er en interessant smag at drikke. Det er meget interessant at vide, hvad socialklasse 5 går og laver, ikke? Ja. Nu jeg har dig. Jeg kommer jo fra universitetet, og i de her dage begynder jo tusindvis af unge, håbefulde studerende på landets videregående uddannelse. Men vi ved jo, at verden er ved at gå og lave. Ja, det er den i allerhøjeste. Altså, vi ser Europa dø, og jeg kan ikke lade være med at tænke, kan det overhovedet betale sig at tage en videregående uddannelse i dag? Det har det aldrig kunnet. De bedst begavede mennesker, jeg har mødt, de har aldrig gået på universitetet. De har uddannet sig selv. Det handler om en indre virkelighed. Altså, nogen kan selvfølgelig godt gå på universitetet og være begavet. Problemet er, når man begynder at føle sig ladet, fordi man har en universitetsuddannelse. Og ikke tænker på dannelsen, men kun på titlen. Og der har vi problemer. Det er der mange, der gør. Altså, man kan sagtens tale med en elektriker, som har både læst Proust og Kant. Og det gør faktisk et meget mere dannet menneske, fordi han går ikke og siger, ja, Kant. Something, what? Nej, for jeg tænker lidt på, altså, hvad skal vi dog? Hvis nu vi står foran apokalypsen, hvad skal vi med kantmager i post-apokalypsen? Jamen, det er også det, jeg mener. Mm. Men du kan jo se i de jødiske ghettoer, ikke? De litteraturprofessorer, der var der, hvordan klarede de sig? Ja, de forsvandt. Klarede sig ikke særlig godt. Ja. Men hvis du stod som 20-årig i Aarhus i dag, og alligevel skulle vælge en uddannelse. Jeg går ikke ud fra, at du vil vælge journalistik, fordi journalistikken er jo også død. Den er død, og de journalister, der kommer ud i dag, de er ikke blevet uddannet ordentligt. De kan ikke noget, og de interesserer sig ikke for en skid. Det vil jeg jo selvfølgelig gøre. Men hvor skulle jeg være henne? Så skulle jeg så stå og lave Facebook-fjernsyn, ligesom 22 Skammelsen? Nej, det er ved at dø. Nej, jeg vil blive læge, du. Det kan man blive overalt. Man kan arbejde overalt. Det er en god, solid uddannelse. Og man behøver som sådan ikke at vide noget andet, når man kan sige til folk, at de skal tage 2 Panodiler og gå hjem og lægge sig, hvis det så stadig er der kommet tilbage om en uge, og så kan man sende dem videre til en specialist, der faktisk ved noget. Så det er meget nemt at være læge. Er der alligevel her på falderæbet en lille, kort og byggelig
melding til de her studerende. Vi kan jo ikke tage håbet fuldstændig fra dem. De tror, de skal ud af Europa. Lad være med at tro på noget som helst, de får at vide. Det vil jeg sige. Simpelthen. Stil spørgsmålstegn ved alt. Tvivl. Ja, det vil jeg sige. Tak, Kirsten Bjerg. Er den her til mig? Den er til dig. Vi ved, at du elsker dem. Jeg elsker Afrikskvinden. Ja, tak. Hvorfor, jamen, jeg hvorfor, gør de, hvorfor gør du egentlig det? Altså, og de har utrolig rytmefornemmelse, vil jeg sige. Og samtidig er de med til at skabe et så absurd univers, det kan jeg godt lide. Det er rent avantgarde for mig. Og vi har faktisk også, nu kan vi, må vi jo ikke ryge herinde, det må man jo desværre ikke længere. Nej, men man kan tænke, prøve. Hvis jeg skulle vælge, ja, hvad for en, så tager jeg den der. Ja, altid. Fint. Jamen tak skal du have. Ja. Og god dag, Pantani. Det er Pantanis trøje, er det ikke det? Nej, det er Faustin Koffis trøje. Nå, ja, det kan man bare se. Men er der udmærket set? Det er kun noget, jeg ved fra Jørgen Leth. Jeg kender det ikke selv.